Atlantica med Mini Ariel, Sebastian og Tumle. Ser bare cute ud. Jeg er fedtmule. Ehohoi. Hvad er det for en gris? Lille gris. Og her har vi en lille stampe. Jeg har en betalingskasse. Anne, juvelerden yüzbeşin. Og en vifte og en sjov drage, der hedder Musho. Og her har vi en Vajana-padle, som kan lave lydeffekter. Desværre kan den ikke bruges til almindelig vand. Her har vi en Transylvanien-bil. Bye.
Eller laver musik? Eller du kan lave musik herfra. Jeg mærker lige ekstra. Hvor flot bliver det ikke? Hvilken trafikbrug der er her? Og en lille Stitch. Arrgh, jeg er Stitch. Arrgh. Og sådan en. Det er en af mine yndlingsdiskefilm, det der. Det er jeg meget glad for. Ups, den der sidder lige skæv. Nå, den sidste er skæv. Så er der en lille Peter Plys kuglepen. Blyant. Her har vi en pels kuglepen. Chip-kop, som er magen til. Sjovt, ikke? Her har vi noget parfumehalløj. Og her har vi lille modeller. Karlshus med ballongerne. Og lille modeller, som er rundse. Og så er her en lille model af Mulan. Alice. Jesper Forkylling. For en søhast. En rose fra skønheden og udyret. Og se, bare kig på den her. En lille hængedukke af Mulan. Og en lille som prøver at lave tebobler. En lille lanterne. Og Baymax klædt ud til jul. Det er jo ikke jul midt om sommeren. Et vampyrkrus. Så sej og cool ud. Hvor flot ser det bare ikke ud. Ser det ikke bare meget sejt? Og se den her Lego Star Wars som står prinsesse Leia fra Star Wars. Cute. Skal det være så hende der, eller hvad?
Og her har vi et perlesæt af Minnie Mouse. Hvor flot ser det overhovedet ikke ud? Cute! Og en slags sæbe for bobleklæseren. Og en mini lala. Og en stinkdyr. Og en nuttet stinkdyr. Med en blomst. Jeg hader bare lugten. Så skal jeg holde. Og jeg er bare meget, meget skør. Blablabla. Se, vi har en tasmejl. Jeg har en lille kuffert med en muslingeskal på. Timon-dukke. Så er det
she does. Yeah, she's 16, so. Yeah.
fedt. Pause.
skid. Nå, den virker, ikke? Kim von Anden. Godt tag os. Вот
Man ser det. Og på første pladsen, de får en løs. Ansigtsmaske. Ansigtsmaske. Sådan, så lukkede jeg lige op i hånden.